I dag er Gustav til prøvetime hos Fresh Fitness. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er for lækker. Altså, jeg er bare blevet født lækker, ikke? Jeg synes ikke rigtigt, at jeg passer så godt ind til Fresh, du ved, ikke? Oh my god, skal der slet ikke lidt sige over det? Hvor klog man skal være for VIP? Jeg tænker ikke rigtig over det. Det ved jeg ikke. Altså, ved at være, det ved jeg ikke. Altså, jeg er helt væk i dag. Ja, det ved jeg ikke. Så langt har jeg ikke lige tænkt. Altså, det er bare noget, der følger med. Jeg tror ikke, det er noget med at være klog at gøre. Det er et svært spørgsmål, det har jeg ikke rigtig tænkt over. Altså, Stilla, kan du så godt lide at gå rundt og klæde dig ud som en russisk roulette? Jeg ved, hvad russisk roulette er. Nu spørger jeg nok dumt, men er vi sådan i Afrika? Ja. Jeg faldt for nylig over en artikel på hjemmesiden videnskab.dk. En spændende side, hvor man kan finde en verdens oplysninger om mangt og meget. Det, jeg kan lide ved dette site, er, at man både får oplevelsen af noget nyt, spændende sladder, men også viden bag om emnet. Det er på ingen måde sladder, der står skrevet om derinde, men det har samme interesse i virkeligheden. Det er spændende. Men selv der vokser der ukrudt. Min seneste oplevelse involverer en informerende artikel om Paradise Hotel, hvilket i sig selv selvfølgelig ligger derinde for de samme rammer, som jeg søger på siden. Det chokerer mig, at forfatteren i denne artikel ikke mener, at vi har det store valg i, hvorvidt vi ønsker at sidde klistret til skærmen aften efter aften. Artiklen er skrevet af en nybagt kald mag, som ud fra artiklen at dømme selv er meget stor fan af dette reality-program. Et program, der vel og mærket at rulle over danskernes skærme de sidste 5 år. Så må jeg alligevel tilføje, at jeg langt fra er enig i hendes synspunkter. Hun har inddelt 250.000 seere i det program i 2 bokse, og jeg lander på ingen måde i nogen af dem. Det er enten eller bokse, og det lyder jo meget godt til at starte med, men bare en enkelt linje længere ind i teksten skriver hun, enten elsker du Paradise Hotel, eller også er du lidt fascineret eller frastødt. Men vi ser det, og det er det, der er formålet i det. Vi ser det lige meget hvad, vi har ikke noget valg. Udtalelsen for dette ligger i, at programmet er tilrettelagt sådan, at vi skal opleve det som et eventyr. Der er drama så langt øjet rækker, helte og skurke, medgang og modgang, straffe, konkurrencer og en stor kruk med guld for enden af regnbuen, for bare at nævne nogle af de genkendelige eventyrtræk. Det ligger i menneskets natur at blive fascineret, og jeg vil tro, at næsten alle mennesker kan lide at høre et godt eventyr. Det udfordrer vores fantasi, som med alder måske bliver lidt sværere at leve op. Måske det er den travle hverdag, der ikke længere giver os råderum til at dagdrømme. Uanset om det er den travle karrierestige eller ungernes madpakker og vasketøj, der holder os tilbage, så er der en tv-kanal, der står klar med førstehjælpskassen. Kampen om seerne har første prioritet, og der findes ingen regler for, hvor dybt de må synke. I mine øjne er TV3 i denne sammenhæng en virkelig trættende kanal. De var de første, der indførte film mellem reklamerne og ligger top 3 med ringe tv-programmer. Jeg undrer mig over, hvordan man er kommet med ideen til et hotel i Mexico. 12 knap så mentalt udviklede unge mennesker, og en bar med mere alkohol end disse stakkels mennesker kommer til at se resten af deres liv. Så forestiller jeg mig, at udvikleren bag dette program har siddet sammen og talt om det, hvortil en anden så tilføjer, skide god idé, så bomber vi dem med en tiger og anden drama, som deltager på ingen måde er rustet til at takle. Det bliver pissegodt tv. Grænserne er i den grad blevet rykket for, hvad man kan tillade sig at sende i tv. Medierne og producenterne bag flere af disse reality-programmer frelægger sig hvert et ansvar. I form af, jeg er ganske enkelt træt af, at programmerne får så meget tid på sendefladen, at de giver indtryk af, at hele vores generation opføres uansvarligt, og at medierne tilmed har den frækhed at kalde programmet en form for dokumentar. Paradise Hotel invaderer nærmest de unges hverdag. I handelsskolen begyndte mine kvindelige klassekammerater at klæde sig som deres rollemodeller for reality-programmet. Og hvordan programmet blev det foretrukne samtaleemne. Efter min mening er det netop denne status som rollemodel, der er det største problem. Flere programmer har til samme formål, og unge udsættes for åndssvage programmer i en mængde, der er ubegribelige. Det kunne være fedt, hvis tv-stationerne ville begynde at tage ansvar og levere nogle rollemodeller, der kan træde karakter og inspirere samfundet. Deltagerne bliver udstillet i sådan en grad, at man ikke kan undgå at tænke på deres fremtid. Hvordan vil fremtiden se ud for disse unge mennesker, og hvad skal de arbejde med? Det bliver svært at tage sælgeren seriøst hos bilforhandleren, hvis det eneste, der kører i baghovedet er, det var dig, der lavede den trekant i poolen sammen med de 2 stangvæsne tvillinger. Eller hvis man står i retten med sin kommende eksmand, og indtræder dommeren en forhåndværende Paradise Hotel-deltager. Hvor er forældrene hen i det her spil? Hvordan kan børneopdragelsen være gået så galt for en hel generation? Med den her udvikling tør jeg ikke tænke på, hvordan det skal gå for mine egne børn. Min lille pige på bare 9 år
som egentlig ikke er så lille igen, når vi så skal være helt ærlige. Så nu står jeg med den her tanke, der opstår i mit sind, og hurtigt afledes af den næste. Hvad hvis min lille pige ønsker at deltage i sådan et program? Kære tv-producenter, respekter os venligt for andet end bare at betale jeres løn.